Altså, jeg vil synes, det er fedt ved at være murer. Det er stort set alle. Jeg kan jo egentlig lide det hele. Det er ikke det samme. Det er altid noget nyt hver gang. Du har problemer, du skal løse hele tiden. Og det er sgu bare dejligt. Jeg hedder Emil. Jeg er 18 år gammel, og så er jeg i lære som murer oppe hos Ole Johansen i Skagen. Der vi går og laver en masse forskellige gamle og nybyg og restaureringer og diverse ting og sager. Jamen, lige nu der er vi på halvvejs cirka på hovedflip 3 her. Lige nu der har vi lige lavet en gavl og noget tag, helt nyt. Og så nu skal vi til at lave en lille opgave, hvor vi skal lave noget klinker. Og der er det så klinker hele vejen rundt, der er noget musik og noget forskelligt noget. Der er mange, der mener, at det er sådan bare det samme arbejde, firkant lige op og ned. Men det vil jeg nu ikke mene. Der er meget varieret, og det, altså, alle bygninger de er unikke, og alle de krumninger. Og, altså, der er en masse ting, du skal styre på. Og det er altid nogle nye hjørner og alt muligt forskellige. Det, man skal sådan specielt være god til, det er bare, at det er fint socialt. Man kan jo møde om morgenen selvfølgelig, og så noget matematik. Det er jo ikke altså et krav, man kan altid lære det. Det er jo ikke det. Det er ikke fordi, at man skal have en helt stor gymnasiel uddannelse for at kunne blive murer. Man skal bare kunne tænke selv, kan man sige, og så skal man sgu nok lære det. Der er nogle penge i at være murer. Det er meget forskelligt jo selvfølgelig, hvad timelønnen er, men ellers så er standarden nok på 200 til 300 kroner i timen, sådan alt afhængig af lille firma eller stort firma. Der er meget forskel der. Så hvis jeg skulle anbefale murerfaget, hvorfor man skal vælge murerfaget, altså det er bare fedt og flink kollega og unikke design, så det er bare rustikt, og altså det er bare en gammel tradition. Og så er det også fedt, at man lige kan igennem sin by og så sige, der har jeg sgu stået og muret, og der har jeg været med til at lage tag, og der har jeg sgu vandskud, og det står der endnu, og det er sgu fint, det er pisse fedt og sådan noget.